Godmorgen. Klokken den er ved at være lidt i 9, og vi har været nede og spise morgenmad, og nu har vi lige gjort os klar, for nu skal vi til afsted. Vi skal nemlig ned og lege sådan en af de der tuk-tuk-lignende ting, som jeg fortalte i går. Så det bliver en spændende dag. Vi har planlagt, at vi kører hele vejen rundt om øen, og så står vi ind ved det, vi synes, der ser spændende ud. Nu har jeg lige fået skiftet trøje, og nu er vi klar til at komme afsted. Nu sidder vi her i den her tuk-tuk-lignende ting. Så er det en der, vi har lånt, og vi sidder lidt tæt, men det er meget hyggeligt. Nu må vi se, om, om Claus kan finde ud af at køre den. Ja. Så skal du hurtigt rundt. Så kan du begynde der. Sådan. Så giver den speeder. Og så kører den bare. Uhuhuhu. Det er meget sjovt, eller? Jeg tror godt, vi kan rykke lidt ud her, Louise. Og oh, kæft, hvor det bumper, mand. Nu er vi kommet til The Old Town, hvor vi lige har holdt ind, og vi lige vil gå og kigge lidt. Jeg ved ikke rigtig lige helt præcis, hvad det er, men altså indtil videre, der kan vi se ligesom sådan nogle små butikker, og lidt hyggeligt sådan western-style-agtigt. Så det er meget spændende. Og så ser vi, om vi ikke kan finde nogle underbukser til Claus, fordi han har glemt at pakke sin derhjemme. Så han har ikke rigtig nogen, han har lånt af Lasse indtil videre. Så vi skal lige se, om vi ikke kan finde nogen til ham. Sat os ud i tuk-tukken igen, og nu skal vi videre efter, vi har fået noget at drikke. Så nu kører vi lige igennem The Old Town, så ser vi. Lige en lille opdatering. Vi lige holdt ind, fordi at der er sindssygt bakket her, og det er rimelig svært med fem mennesker på sådan en lille scooter-agtig. Så vi lige holder ind, for den lige kan få lidt pause, for den blev lidt varm, og det er lidt svært at gå op de bakker. Jeg ved ikke, om man kan se, men en af bakkerne derovre. Altså, de er sindssygt høje. Så det er lidt svært for en scooter at trække fem mennesker, altså. De har net ude, eller hvad fanden de? Du kan se, de står og venter på stimer, de har net hen over skulderen. Så er vi endelig kommet hjem efter en utrolig spændende tur op og ned af en masse bakker. Vi var lidt bange for, at vi ikke kom hjem, men det gjorde vi. Og nu har vi lige været i 7-Eleven og lige købt lidt drikkelse og ja, bare lidt snacks. Og så skal vi egentlig bare ned til poolen nu. Vi har det så varmt, og jeg er blevet mega solbrændt. Jeg tror ikke, man kan se det på kameraet, men panden den brænder enormt meget. Men det er bare lige, hvad der skal ske nu, så vi skal ned til poolen. Og jeg tænker bare at tage gå på med det ned, så jeg kan følge med. Som I kan se, så er vi ved at være klar til at komme ud og spise, og vi har besluttet at gå op og spise aftensmad, derovre vi spiste middagsmad i går.
Det smagte nemlig rigtig godt og var mega, mega billigt. Så der snakkede vi om at gå op og spise. Nu har jeg været inde og spise og fået betalt, og nu står vi lige og prøver at se, om vi kan eje en de der tuk-tuk-taxi-agtige, så vi kan komme tilbage til hotellet. Det er mega mørkt nu, så vi kan ikke rigtig gå den vej, vi plejer at gå, og ellers skal vi gå en kæmpe omvej, og det magter vi ikke lige nu. Så jeg tror bare, vi skal tilbage til hotellet, hvis vi kan finde en taxa, og så spille nogle spil og bare hygge lidt og slappe lidt af. Som I nok lige kunne se, så har vi sagt godnat, og er nu på vej i seng. Så er vi egentlig bare afslutte vloggen i dag, men jeg håber selvfølgelig, at vi ses i morgen. Hej!